Hey guys, og rigtig hjertelig velkommen til den her video. Hej. I dag, der skal vi simpelthen lave en rigtig interessant video. Og en sjov en af slagsen. Godt gå hen og blive lidt sjov. Jeg er jo kæmpe fan af at shoppe inde på Zadar-appen, lige så vel som jeg også sælger ud af min garderobe. Men i dag, der har jeg simpelthen givet Gamal opgaven, og han har simpelthen shoppet min nye garderobe. Jeg er jo blevet tyk, fordi at jeg er blevet gravid. Og derfor så har jeg ikke meget tøj tilbage i min garderobe, og så tænker jeg, at det kunne faktisk være rigtig sjovt at se, hvad Gamal synes, jeg skulle gå i her de sidste par måneder i min graviditet. Så jeg som har teamet op med Zadar, som den her video er betalt og sponsoreret af, og lige om lidt, så skal vi simpelthen se Gamals outfit, som han har købt til mig. Jeg er mega spændt. Og vi lavede faktisk den samme video, kan du huske det, sidste år. Og det blev faktisk mega grineren. Jeg havde valgt sådan nogle sjove ting, men den kan du vel også se link til, så kan folk lige få lov til at se den igen. Ja, den ligger vi til inde på boksen, så kan det være, du har gjort det lidt bedre i år. Jeg håber det. Jeg er virkelig, virkelig spændt. Den her gang, der har du skulle sammensætte outfits. Ja, og det har jeg faktisk prøvet at finde til dig. Gamal har simpelthen stjålet min telefon. Og lige nu... Jeg sidder og kigger over skulderen. Jeg kigger ikke, ellers er det ikke sjovt. Og jeg er i gang med at bestille min nye gravidgarderobe, I guess. Glæder du dig? Det er i hvert fald lidt farligt, at jeg giver dig mit kort og adgang til appen. Men tro det eller ej, det er faktisk sværere, end man sådan lige umiddelbart tror. Og det synes du alligevel. Ja. Der er blevet shoppet i outfits. Er det første outfit? Det her, det er første outfit. Jeg håber, størrelserne passer. Det er jo sådan lidt en gåde for mig, altid at gætte de rigtige størrelser. Okay, lad os bare komme i gang. Lad os se, det er det første. Altså, det var faktisk uhyggeligt nemt at bestille derinde, for man kan sortere via størrelser. Og, ja. Nu må vi så se, om jeg har valgt de rigtige størrelser, men i hvert fald at filtrere derinde, det gør, at det er noget nemmere, og især for en rookie som mig. Okay. Ja. En hvid cardigan har vi fået her. Ja. Den ser da fint ud. Den ser fint ud i en størrelse medium. Det er sådan home safe. Man er ikke en small mere, men man er heller ikke stor nok til large. Ja, der kan godt være, at vi senere hen får en udfordring. Og det var simpelthen på samme profil, du har købt de her to ting? Begge to kommer samme sted fra. Nice. Cute lille top. Altså i farverne, der har du valgt meget godt, fordi det er faktisk hvidt og beige, jeg går allermest med lige nu. Sådan en sommerfarve. Men jeg har også været modig at kaste ud i nogle andre farver. Nu fornemmer jeg, at der kommer et eller andet her. Det er simpelthen en lædermeddel, vi har fået her. Det er ikke rigtig læder. Kan jeg lukke? Det står heller ikke, det var. Men jeg synes, den passede godt til sættet. Skal jeg prøve det på? Det skal du da. Vi har et problem. Den sidder ikke så godt. Den er lidt svært ved at vi har et problem. Så har vi lige toppen her. Den prøver jeg lige. Det ser også lidt lille ud. Medium? Det er faktisk det er et godt sæt. Jeg ligner sådan en eller anden fra Istergade. Lige sådan. Rigtig passende gravid outfit i hvert fald. Og så havde du tænkt, at vi alligevel skulle være lidt super og have en karl ud over noget. Jeg har faktisk forestillet mig, hvordan det gik længere ud. Har du forestillet, at det var sådan en højtal i nederdel, eller hvad? Nej, den gik længere ud. Okay. Altså toppen gik længere ud. Det ser sgu da meget godt ud. Så er det godt. Ligesom jeg forestiller mig. Flot første outfit, skat, jeg vil sige. Den her kan det være, jeg bruger. Måske jeg godt kan bruge til sommer. Den her, det er også en savory, men det her... Altså, det kommer ikke til at ske. Nå, har du mod på at give mig dit næste outfit? Jeg tænker, vi prøver det her. Jeg håber, det går lidt bedre størrelsesmæssigt. Jeg håber, det er, fordi du ser mig så slank. Gør jeg. En hat er det første, jeg ser. Ja, ikke dårligt. Er ikke sådan en fin sommerhat? Jo. Synes den klæder? Også det her outfit, ikke? Faktisk også det outfit. Og en kjole. En sommerkjole. En sommerkjole? Jeg tror faktisk, det var en natkjole. Nix. En sommerkjole. Nej. Det kunne godt være noget for mig. Det tænker jeg. Men det første, der lige slår mig, skat, det er, hvad skal jeg have indenunder? Den er rimelig ganske. Det er sommerkjole, ja. Det er til på stranden, og når vi ligger hernede og slapper lidt af, så kan du vel bare have bikini på? Ja, lad os prøve. Er det helt skidt, skat? Skidt, skat? Tag du vist det frem? Altså, jeg er vild med kjolen, det må jeg faktisk give dig, selvom jeg troede, det var natkjolen. Men du skulle måske lige have købt nogle jeans til, eller en hvid top eller andet. Nu er det for at være efter dig. Den var måske også lidt mere gennemsigtig, end jeg faktisk havde troet. Men hvis du havde tiltænkt den til stranden, så er det jo også okay. Så skal man måske bare ikke have en sweatbikini. Nej, det er måske rigtigt. Så kan maven lige til ud her. Men hvad synes du om den? Jeg synes faktisk, den er rigtig fin, skat. Og jeg tror, jeg kommer til at bruge den. Men jeg kan også matche med jeans og meget muligt. En fin lang kjole, ja. Vi glemte sgu da helt at have den. Den skal vi også have med. Sådan der. Nu fuldender du simpelthen. Altså det er jo faktisk noget, jeg godt kunne finde
finde på at købe? Er det sådan set min Santorini i garderobe, du blev inspireret af? Nu er det ved at være sommer, så det kommer faktisk derfra. Nej, det synes jeg faktisk er mega flot. Det tror jeg sgu have credit for. Det har du gjort meget godt. So far, so good. Jeg har lige hoppet i min egen t-shirt her, så jeg ikke sidder og var helt blottet over for jer. Men så kan du simpelthen få noget mere tøj på. Ja. Sidste outfit. Også jeg mig lidt til. Fra samme profil. Fra samme profil. Det er kuttiballpose, det er altid godt tegn. Plade at hold op, så er det vinter igen, eller hvad med de her farver? Ej, hvor jeg bare strid mig. Du har faktisk bare gjort det umage, skat. Er den ikke god? Jo. Okay, lad os starte med det her. Bukser. Bukser. Hold da op. Er min mås blevet så stor, synes du? Hvad størrelse er det her? Skat, det er største 42, jeg er normalt 34. Jeg gik efter, at du selvfølgelig skulle have noget plads, når du bliver gravid. Er mit lår så stort? Jeg spørger bare. Dæk min lår kan være hernede. Ikke at der er noget galt med at være en 42, men det. Der har du sgu ramt lidt for siden af. Der kender du ikke din kæreste størrelse. Hvorfor skriver man ikke? Og så har du købt en top i 38. Ja, hvorfor tænker du, jeg er 42 for neden 38? Det er fordi, nogle steder så står der medium, andre gange tager de her tal. Og hvordan skal jeg finde rundt i de her tal? Du er faktisk ret sundsk. Men den her er rigtig pæn. Det er også, det har du helt sikkert ikke tænkt over, tror jeg. Men det er jo sådan en, man faktisk kan amme i. Det er det. Den er jo lige sådan en V-shape, og så kan man åbne her, når baby skal have mad. Ja, jeg tænker på. Det var det, du tænkte på, da du købte den. Lad os lige prøve det på. Den er faktisk ret yndig, den her. Ah, toppen, den sidder der lige som den skal, tænker jeg. Altså, toppen synes jeg faktisk er... Hvad er det? Kan du godt se, det er lidt store nu? Hvad skete der på bukserne? Ej, lad os lige ærligt tale, selvom jeg overhovedet kan lugte, fordi nu er jeg jo gravid. Prøv lige at lugte dem engang. Men det har engang været på mode med sådan nogle store bukser. Okay, selv når jeg er gravid, kan jeg ikke faste dem. Okay, vil du høre den rigtige historie bag det der nummer med 42? Ja. Det er, at jeg bruger, i, når jeg har mit jakkesæt på, størrelse 50-52. Ja. Så trækker jeg en del nummer fra, og så tænker jeg, 42, det var dig. Hvad er det for en rejse? Okay, du kan vel godt se, at jeg kan have to mine ben i her. Ja. Det her outfit, det må jeg sige... Fail. I forhold til at bede dig om at købe en sommergarderobe, så vil jeg sige, at jeg ligner en, der synes, at jeg begravelse, og en, der bare har lyst til at trøste og spise utrolig meget. Ja, undskyld. Men toppen, den er vild med, og kan beholde, og kan amme i den og det hele. Så nice. Okay, du kan passe den, så der er et eller andet helt galt. Sådan. Og lige min bukse. Oh my god. Du må aldrig gå i højde til det. Nå, det har du gjort meget godt alt i alt. Jeg synes, der er helt sikkert, der er nogle styles indimellem, som jeg ved, jeg bliver glad for. Synes du? Hmm? Lad mig lige vide, hvordan jeg klarer mig. Skriv lige gerne en kommentar om, hvilket outfit, som I bedst kan lide. Men guys, husk endelig, I også kan downloade appen, så der er, den er gratis. Og jeg sælger blandt andet også ud af min garderobe derinde, lige så vel som man kan købe alle mulige andres garderober, I kan sælge jeres tøj. Men ellers så var det alt for nu. Husk endelig at give videoen her et like og subscribe kanalen, hvis I ikke allerede gør det. Og altid husk den klokke. Ring på klokken, så får I underretninger, når der er en ny video oppe på kanalen. Og ellers med bare det helt fantastisk, til vi ses igen i min næste video på søndag kl. 10. Ciao!